Kan du se på mig? Jeg er helt glat. Og jeg helt har fået sæde på panden. I helvede. Jeg har haft travlt på hele dagen. Pisset mine arbejds. På helvede. Hoveddør har fået ludebehandling. Jeg har fået lægge fisse på bedeværelse. I morgen skal jeg have klipik. Alle de store kæppe tager jeg lige med fugtsvansen. Og jeg har givet fisse kæmpe tur med højtrykspule i helvede. Det er dejligt. Og jeg har skrevsæde. Jeg har skrevsæde til lille pikke, som kommer om på mig i dag. Måske du gerne vil høre. På helvede. Vente lidt. På hele dagen, jeg suger med lus og lugte. Suger på lille pikke. Suger på lille pikke som dig. Du er min dejlige hårde person i min liv. Min dejlige lille elskede. Du er helt vildt underlig. Du er altid glat og dejlig oven på mig. Jeg elsker din dejlige kusse, og elsker at komme hjem til din dejlige bløde kusselæbe. Kom oven på mig i aften, jeg gokker for dig i min lille dejlige hus. Jætterbar. Det bliver dejligt. Vi skal have nakost og gok i mule med lidt lækker kælling. I helvede. Det er dejligt, vi skal have hugger med tør rabberkusser og fuflarlus på hele dagen. Og kusser til min elskede. Nakost og gok i mule. Og kom lidt tættere på. Kom lidt tættere på.